Mit navn er Johannes, og det er Mohammed. Hej. I dag skal vi sige ja til hinanden i 3 timer. Ja. Og så det er hvad? helt... Ja. Du starter. Jamen, Hvad skal jeg sige? Nej, kan vi gå varmt. Okay, Johannes. Først du skal gå ud for hen til din storebror. Ja, hvad skal jeg så? Så kan du sige, jeg har brug for hjælp. Okay. Og så hvis han siger noget, så skal du sige, jeg kan jo ikke stille spurgt han engang ikke. Ja, hvad? Hvis du har sagt det der, og du har sagt det der, at jeg har brug for cykel, jeg har brug for lidt hjælp. Ja. Så skal du sige, så når han lige siger noget, så siger du, jeg stille spurgt, der faktisk ikke kommer noget at gå nu. Okay, så filmer du derude. Så lige om lidt, Johannes, lige om lidt, kom. Jeg går ud nu. Okay, det sker lige om lidt. Du sagde han ikke det der til stille. Jo. Det siger Jeg bestemmer selv. jeg sagde, du skulle sige det. Du skulle sige altid ja. Nej. Jamen. Okay, hvad skal jeg nu? Okay. Du skal... Lad være. Okay. Du skal gå hen til min far. Ja, du kigger på dig selv. Ja, det ved jeg godt. Okay, du skal gå hen til min far og sige, jeg hedder Mohammed, og mit rigtige navn er Handy Lort. Nå, du er med mig. Hej, min er Mohammed, og mit rigtige navn er Handy Lort. Okay, Johannes, nu skal du gå her til din mor og sige, mor, vidste du godt, jeg er lidt dum. Og vi... Nej, det... Og så skal du sige... Og siger hun... Når hun siger noget, så skal du gøre det her. Det her, du skal, Johannes. Så gå her til din mor. Hvad? Så jeg skal sige... Du skal sige, jeg er lidt dum, og så skal du gøre det her til helt der. Sådan her. Nu ligner du lidt dum. Mor? Hallo, mor? Hvor er du? Hallo? Vidste du godt? Jeg er lidt dum. Kom her. Nu skal vi gøre ting, ikke hele tiden sige noget. Ja. Okay, så. Vi sætter vores... min højtaler. Altså den her. Ikke? Og den, så der er dum. Lad være med lampen. Og så skal vi sætte musik på, og så skruer vi sensoren op. Og vi sætter skidesang. Vi hører skidesang, så... Er du klar, Johannes? Ja, men det er ikke noget, du siger. Vi siger ikke ja til det. Det er det ikke, vi gør. Så Johannes. Du skal sige noget andet. Nej. Sig noget! Du skal... Jeg skal gøre noget. Ja. Ikke altid sige noget til Du skal prøve at lave en fake prut. Altså på min far. Det kan jeg ikke. Jo, jeg skal det gør du skal sige ja. Kom nu. Det er det fint for mig. Kom nu. Det er det. Der sidder sådan. Nej, lad være. Kom nu. Ja, men nu har jeg skal lige sige noget til
Min far. Vi kører lige hjem og fix. Skynd dig, mor. Hvor er han? Ja, han er derude. Far? For bedstefar. Man skal lige huske, at jeg skal gå. Hvad skulle det? Ej, jeg kan ikke lade mig rigtigt. Jo, fake. Husk at være noget sød. Måske. Har vi kørt lige hurtigt? Nej, men gør nu. Jeg gjorde det. Jamen, du skal gøre det foran. Nej, jeg gør det ikke. Jo. Du sagde ikke det før. Jo, men det mente jeg. Nej, så stopper vi. Det tæller ikke. Jeg stopper. Jonas, det tæller ikke, du sagde ikke foran før. Okay, så siger vi det. Mor er sindssyg. Han er du mere. Du er ikke sød. Ja. Men du er Heller ikke sød. Nu kilder jeg. Nej, lad være. Han du skal du gøre noget. Okay, så hvad? Du Skal jeg skide på din hoved? Sådan her. Ja, du skal løbe hele vejen rundt og falde hele tiden. Hvorhen? Bare løbe hele vejen rundt i huset. Hele vejen rundt. Nej, ind i huset. Du skal falde hele tiden. Du dør lige om det. Husk hele vejen rundt. Hvad er så bare? Nej. Altså. Johannes, du skal gøre det der med falde. Johannes, du skal gøre det der, Johannes. Jeg skal skide. Det kommer der tsunami. Det er nok ud. Du allerede kommer ud, hvis vi skal lave video. Og husk, vi skal falde hele tiden. Vi skal falde hele tiden. Jeg faldt også ned i toilettet. Og så var jeg skibidi. Så der Ja, du skal falde lige. Fald. skulle der. Jeg skal også godt. Du skal fald nu. Åh, hvor langt. Jamen, det er dumt. Fald hele tiden. Og hvem skal du falde hele vejen tilbage til værelset? Du skal ikke kravle, du skal også. Du skal falde. I røvhul. Og nu er du tilbage i værelset. Nu må du stoppe. Nu skal du stoppe mig. Okay. Du skal gå hen til min sporbror og sige, din fede røv. Ej, det der må jeg ikke. Okay, hvem er så? Så skal du gøre det her på ham. Ej, det gør jeg. Jo, det går. Nej, det må jeg ikke. Heller ikke. Bare liste ikke hårdt. Jeg ved ikke, om jeg må stadig. Sådan her. Jeg må Du stadig. skal sige ja. Jeg må stadig, fordi det må man ikke. Jo. Okay. Nej. Nej. Det. Kom nu. Okay, så. Du skal løbe hele vejen rundt om huset. Nej, det må vi. Jamen, det er udenfor. Ja, det er det lige. Okay. Det siger du så. Det er virkelig Du skal løbe rundt om alle bygninger. Nej. Jo, det er bare sådan her. Det her bygning. Ja, du sagde seriøst først rundt om huset. Det tæller kun først rundt om huset.
Så skal du kravle over taget, fordi Rundt om huset, det er taget. Nej, vi skal ikke kravle op ad taget, når man... Du skal gå ud på med mig med te. Ja. måske Som om... hold en kæft. Ja. Jo. Jo, vent. En ko. Hej. Hej. Og den sidste ting, du skal lave en mærkelig ansigt ved vinduerne. Nej. Jo. Kun med vores vinduer. Nej. Så mor, ikke det. Det er ikke. Jamen, det er heller ikke den der, den sådan. Kun her. Jeg er klar til det. Det er jeres hus. Det er jeres hus. Du skal løbe hele vejen rundt. Mor? Prøv lige at stoppe. Jo, prøv lige at se. Prøv at kigge. Mor. Kig. Ja! Du kommer Pennywise. Ja! Ja! Mor, det er så ikke der. Hey, mor, det er ikke der. Det er hele vejen der rundt. Jo. Det er jo ikke det her, altså. Du snyder. Jo. Jeg kan sende dig hjem, det gør jeg. Jeg skal rulle rundt om huset. Ja, det er jo... Det er jeres hus. Nej. Jeg prøver den der vej. Altså. Jeg siger, du skal hjem nu. Det gør. Du skal også være der. Det er kun du lyver. Du snyder. Nej, det går du da. Nej, det er dig. Nej. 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 Det var du da ikke. Det var jeg med, fordi jeg kører. Nej. Jeg er endnu klogere. Ah, det er jeg. Hvis du siger det, så kan jeg bare sige, at du skal. Hvad er det? Din møgung selv, din